Startup Sport Podcast episode 3 med Jesper Kent Olsen. Amerikanerne kalder ham for virkelighedens Forrest Gump. Hans rigtige navn det er Jesper Kent Olsen, og han kommer fra Danmark. Han blev kendt som værende den første person, som løb jorden rundt. Ikke kun én gang, men hele to gange. Jesper brugte 6 år af sit liv på at løbe jorden rundt, først den ene led, og så på den anden led. I dag udgiver han bøger og holder foredrag om sine bedrifter, og lige nu der er han med på en linje fra New York her hos Startup Sport. Hvis du hænger med til sidst i interviewet, så giver Jesper dig en gave. Han giver dig faktisk sin nye bog til 50% rabat, så hvis du hænger med, så får du at vide, hvordan du får fingre i den her bog. Jeg har skimt den igennem og kan sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at tage den med på min sommerferie. Så jeg synes, du skulle gøre det samme. Der er i hvert fald masser af oplevelser, spændende anekdoter og tips og tricks til, hvordan du når dine mål. Og det må man sige, at Jesper er en, der kan. Så velkommen til en time i selskab med Jesper Kent Olsen. Med mig her på den anden linje, der har jeg Jesper Kent Olsen. Og Jesper, han præsenterer sig kort om et øjeblik. Jeg kan sige, at skulle der være lidt støj på linjen her, så er det fordi, at vi er på en long distance call. Vi har faktisk Jesper med fra New York lige i øjeblikket. Og ja, velkommen til, Jesper. Jo, tak. Tak. Du sidder lige nu på et hotelværelse i New York. Kan du lige kort fortælle, hvad laver du derovre? Ja, altså bortset fra, at jeg også nyder en lille smule ferie. Det skal der også til den gang med. Så har jeg lige faktisk per dag udgivet sådan en engelsk bog, forløb en e-bog om World Run 1 og 2, som hedder The Runner's Guide to the Planet, for det ikke skal være. Så jeg har lavet lidt promotion for den også, samtidig med at jeg har ferie over. Så. Og den er faktisk lige udkommet i dag? Ja, lige præcis. Ja. Ja, og så er den der på din fødselsdag også? Ja, det var faktisk ikke timet på den måde, men den skulle være udkommet for et par måneder siden, men sådan har tænkt nogle gange lidt mere tid. Så. Ja, men så kan jeg da i hvert fald sige tillykke med fødselsdagen til det også. Jo, tak. Så får vi lige to gode begivenheder her på samme dag. Så det er jo godt. Jeg har glædet mig rigtig meget til at tale med dig i dag, Jesper. For jeg blev mega inspireret af dig. Jeg hørte et foredrag, jeg var til med dig i Esbjerg for et par måneder siden. Hvor du var nede at fortælle om din World Run 2. Hvor du for anden gang simpelthen løb jorden rundt og har brugt 4 år på det her dit liv. Og det inspirerede mig rigtig meget, og jeg gik hjem og læste lidt op på dig, og synes at du var så spændende en person. Vi blev simpelthen nødt til at have dig med i det her podcast, så jeg er rigtig glad for, at du har mulighed for at medvirke også fra New York af. Ja, jeg vil. Jeg vil lige kort for dem, der ikke kender dig. Nu er vi jo nogen, der går lidt op i løb og har læst om dig og dine bedrifter, men kan du kort sådan fortælle om din baggrund? Hvor er det, du kommer fra? Hvad er det med det her løb? Ja, altså min baggrund i forhold til løb, det er jo ikke, jeg har jo ikke startet som nogen superløber på nogen som helst måde. Altså som alle andre, stille og rolig træning i farm, hvor jeg kommer fra om morgenen, inden jeg skulle i skole. Trænede jeg sammen med min far, som tidligere havde kapbror, og det trænede vi om morgenen, du ved, sådan en 3 km maksimum hver morgen inden arbejde og skole, ikke? Og så det startede stille og roligt, så en del år med sådan motionstræning, men og det jeg startede, da jeg var en 12 år, ikke? Så, men derfra gik det så rimelig hurtigt fremad, fordi jeg helt tilfældigt kom i en klub, hvor dem jeg trænede med, det her det er jo så i 80'erne, ikke? Midt i 80'erne, De trænede alle sammen til maraton. Det var sådan det første store maratonboom herhjemme, der med Copenhagen Maraton og så videre. Og siden alle andre jeg trænede med, der var i 30'erne og 40'erne og skulle løbe maraton, så var jeg trænet med dem 3-4 gange om ugen, så hvorfor skulle jeg ikke også? Så sådan mere tilfældigt løb jeg mit første maraton, da jeg var 15. Ikke super hurtigt, men var det 3:26, ikke? Men det må jeg sige, at være ret fornuftigt, når man er 15 år. Ja, men du ved, men jeg løb, altså det ville som om, jeg begyndte at løbe, du ved, 10 km konkurrencer, og du ved, 5-8 km ungdom. Okay, okay. Så skaber sig. I forhold til det tempo, jeg var vant til, der er det uhyggeligt langsomt. Det er det jo ikke mere nu, at jeg begyndte at løbe, så er det pludselig uhyggeligt hurtigt, det er jo løbet på maraton. det startede, fordi ja, det er jo cirka 30 år, godt og vel tilbage. Så ja. Så er der kommet nogle kilometer i benene siden, må man sige. Ja, altså det, i mange år var det jo, hvis man kan sige, almindelig løb, og det, der skal jo ikke være nogen som jeg
Jamen, de sidste her, det er vel 12 år, har løbet ultraløb, så jeg har stadigvæk meget respekt for det, man kalder almindelig lang distance. Ikke? Altså, man skal jo bare lægge for hurtigt ud på en 5 km, så bliver det lynhurtigt ubehageligt. Så det er ikke fordi, pludselig, fordi man løber ultraløb, når jeg sagde alt andet, bare nemt. Sådan er det jo slet ikke. Altså, det er alt efter, hvilken indsats man lægger i det, man laver. Men ja, altså efter mange år med maraton, også med elite maraton, altså jeg kommer ned på en 2,27, ikke, som jo, det er jo hurtigt nok, men det er slet det er 20 minutter for langsomt stadigvæk, så der er ikke debattet nogen steder, så lidt af tilfældighed at komme i gang med hørte jeg, der var et ultraløb nede i Frankrig, 100 km mesterskab tilbage i 90'erne, verdensmesterskabet, og det var åbent, man kunne også stille op, selvom man ikke var til for VM, vi havde ikke noget landshold, det eksisterede ikke herhjemme, sådan noget der. Og så tog jeg toget ned til Nantes og lokalt tog ud til kysten, hvor løbet var, og deltog, og det gik faktisk meget fint. Altså jeg brugte et år på så at træne specifikt til 100 km, og blev, jeg tror, jeg kan ikke huske nogen 50 i forhold til de der 250 VM-løber, ikke? Så det, og havde sat også en dansk rekord i det i første forsøg, så tænkte jeg, det var jo noget, man kunne, så det der. Så derfor, og så nyder jeg det meget, ikke? Det er helt sikkert, altså ja, det skal jo. Sådan er det jo tit, det man er god til, uanset om det er sport eller erhverv eller hvad det er, interesser, det er tit jo også noget, man har glæde ved. De to ting føles meget af talent, og det man har fornøjelse ved, det man laver. Og det galt jo meget også for mig, det vil sige, det var ikke noget problem at træne de, ja, hvad, 250-300 km om ugen som basis, ikke, som man lægger, hvis man vil være på internationalt niveau. Så det har jeg så gjort de sidste 12 år, noget af den stil der, lød VM, EM på 100 km, start, 24 timer, startede et dansk landshold, så vi nu har et rigtig godt landshold faktisk på det der. Og da jeg så ligesom havde vendet mig til det, så er det klart, ligesom med alt muligt andet, så vil man jo gerne have noget progression og så videre, ligesom hvis man har et firma, man vil jo gerne udvide, man er normalt ikke tilfreds, men man bare bliver på det samme niveau jo. Så efter 24 timer, så tænker jeg, nå ja, så er det næste spring, det var så 48 timer, efter jeg havde prøvet der, og placeret godt og vundet noget af det, så 6 dage, så det gik også fint rundt omkring i verden, ned i Australien og i Nice i Frankrig og Sydafrika, Johannesburg. Så det næste trin, så er der ikke rigtig så meget, der er længere, andet end blev klar over, at der ikke var nogen, der havde løbet en omgang omkring verden, og tænkte, det er hvorfor egentlig ikke det? Så det gav mig i gang med at planlægge. Så det er sådan kort fortalt vejen til det første World Run. Og hvor er vi henne sådan årstalsmæssigt her med den første World Run, forberedelsen til det? Ja, det er nemlig det. Altså, der er nemlig et stykke fra forberedelsen, og så til at faktisk i gang med det. Ikke? Altså, forberedelsen startede i 2001, og jeg startede i efteråret der, ikke? Og starten gik i 2004, og det er helt sikkert, de par år der, de cirka 3 år der, var helt sikkert noget, der var nødvendigt. Altså, det er ikke, nu som for eksempel herovre i New York, ikke, så får man meget tit skudt i skoene, og også ens af de gode venner, jeg har over, at all right, that's like Forrest Gump, og det er det jo altså ikke. Det er ikke det der romantisk, når man lige tager en rygsæk på ryggen, og så binder man det ud af. Så er man hurtigt færdig i hvert fald med det. Det sådan går det ikke. Så der skal enormt meget logistik i, altså ligesom alt andet. Det skal man være meget grundigt med. Og sådan noget som en 4 timer cirka per dag efter træning og arbejde, de par år der blev lagt i det. Ikke? Og på den måde kan man sige, var jeg også heldig. Nogle gange skal man også være heldig med nogle ting, at der er nogle tilfældigheder, der ligesom klikker sammen. Ikke? Og samtidig har jeg en uddannelse i statskundskab, som er meget sådan en planlægningsuddannelse. Og det passede utrolig fint, svingede utrolig fint sammen med det her, at du ligesom selv skal prøve at bygge op for grunden en eller anden form for logistik og noget langtidsplanning, fordi det nytter jo ikke noget, man kigger en måned fremad eller 2 måneder, så pludselig står i Sibirien eller Japan eller et eller andet sted, og ikke rigtig er klar over, hvad der så skal ske. Så man skal hele tiden være mange, mange, mange skridt foran og have sådan 2-3 alternative planer hele tiden for, hvad der. Hvis der går noget galt, hvad gør man så i stedet for? Ja, ja. Du fortalte, at det her det er faktisk noget, som er meget lystbetonet for dig, og det er det, der har drevet dig fremad. Det er, fordi du synes, det var fedt, og du blev motiveret af det, og havde lyst til at prøve noget mere og noget nyt. Det kan være lidt svært at forstå for os sådan almindelige mennesker i anførselstegn, at der er nogen, der kan have lyst til at løbe 250 km om ugen, og så endda sidde efterfølgende og planlægge, hvordan vi kan komme til at løbe endnu flere kilometer. Hvad er det, der driver dig i det her? Altså, hvor er det lysten? Er det at løbe, eller er det andre oplevelser? Hvad er det, der driver dig i det her? Altså, først, jeg kan opstå først, hvad skal jeg lige sige? Man skal ikke gøre det, hvordan det er. Altså, det, efter min mening, nu har jeg jo været heldig at kunne leve de sidste cirka 8 år som professionel inden for den her sport, ikke? Og jeg synes jo, at efterhånden, at det er hårdere,
en mere barsk sag, hvis jeg skulle sidde, skal vi sige, 8 timer om dagen ved skrivebordet. Det tvivler jeg ikke på, hvor stolt jeg ville kunne klare mere. Selvom sådan var det for en del af mange år siden. Ikke? Men, så man skal ikke, altså vi jo, nu skal ikke gøre, at komme så meget ind på det her, men vi er jo bygget, altså fra naturens side, vi er jo bygget til det, der kunne bevæge os mange, mange timer i døgnet. Det er jo kun det sidste, hvis vi sætter det højt, så det sidste 150-200 år, det er blevet mere almindeligt, at man ikke er aktiv, eller man i hvert fald sidder ned det meste af tiden. Altså, så vi jo, og det ændrer kroppen så ikke på. Det tager 10.000 år, før vi evolutionært kan reagere på det. Ikke? Så det skægge er jo, at jeg synes, på en eller anden punkt, uden det skal lyde for heldigt, ikke? Så synes jeg, at jeg føler mig mere tilpas, egentlig mere i mit rette element, når jeg er meget aktiv, end hvis jeg sidder mange, mange timer om dagen, og det er sådan lige, okay, jeg kan lige få det passet ind og smutte ud. Ikke? Så det er noget, hvis man giver sig tid til det. For det er klart, hvis man lige siger, nu vil jeg også løbe 200 km om ugen, så bliver man skadet ganske omgående. Ikke? Men hvis man giver sig tid at bruge de år, altså det er ligesom alt andet, det er jo noget, man skal, jo bedre man planlægger, desto bedre resultater. Så hvis man giver sig tiden til over nogle år, stille og roligt hver måned, og øge en lille bit smule og vente, hver gang kroppen ikke kan følge med, jamen altså, så er det slet ikke så hårdt, som folk tror. Men du, det tilbage til, at du siger, hvorfor og så videre, ikke? Altså, jamen, det er jo, som jeg siger, fordi det er en fornøjelse. Det er jo en af de få sportsgrene, hvor du er konstant i kontakt med naturen, ikke? Du mærker alle de ændringer, der sker i temperatur og i klima og du ved, i årstid og nedbør og så videre, ikke? Om det er sne eller regn eller sommer og så videre, ikke? Og en sport, man også kan tage med sig, som for eksempel nu her i New York, så oplever du byen på en anden måde, når man render rundt for eksempel igennem Brooklyn et par løbesko, ikke? Så møder du nogle andre folk, du vil møde inde ved sådan nogle kontorlokaler til nogle snakdage på Manhattan, ikke? Så det synes jeg er sjovt. Det giver nogle andre vinkler på de samfund, man besøger, og det samfund, man selv bor i. Noget, jeg også har prøvet at få med i de bøger, jeg så efterhånden har skrevet om de der World Runs der. Så det er meget, det giver en lidt anden vinkel på tingene, som jeg godt kan lide. Uden at det er afstressning. Hvis det nu var noget andet, jeg lavede, f.eks. jeg læste eller arbejdede, så er det en, synes jeg, en skøn mulighed for egentlig meget effektivt komprimeret og stresse af, og pludselig give hjernen en mulighed for lige at koble af, samtidig med at man tit får nogle gode idéer faktisk undervejs med at træne. Inden vi sådan kommer ind på selve ruten, du var ude på din første World Run, så vil jeg lige spørge dig lidt til, du nævnte lidt omkring, at du faktisk har levet af dit løb her de sidste, var det en 8 år eller sådan noget. Hvordan finder man, er det sponsorer, eller hvad er det, der har gjort, at du kunne leve af det her, eller har du holdt foredrag, hvad tjener du pengene på? Altså det er jo et mix af flere ting, og først vil jeg lige sige, altså helt sikkert, at det var ikke, altså jeg hverken startede med ultraløb for at, med det mål at sige, nu er det lige en karriere, man kan skabe sig her, og bestemt heller ikke med World Runs, fordi det er jo så, kan man sige, så få vi er ved. Ja, nu er det heldigvis ved at stige en del, faktisk ret hurtigt inden for ultraløb, men bare for et par år siden var vi 10 på verdensplan, ikke, som kunne leve af det, og de fleste andre fra de store nationer, det, som Japan og Rusland og USA og Australien, ikke, kom andre fra, der er full time, ikke, så, og det er kun på grund af World Runs, at der ikke, siden der ikke er nogen andre, der ligesom kunne lave dem, Så hvis der sidder en iværksætter derude, som mangler en forretningsidé, så vil du ikke anbefale ham at gå i gang med ultraløb? Nå jo, det vil jeg nok, men det skal jo være, tror jeg, som en hver anden forretningsidé, at det skal jo være først og fremmest, fordi man brænder for det, ikke? Fordi man nærmest ikke kan lade være med, at det er det her, det må jeg lave, ikke? Fordi jeg tror, så får man den fordel, uanset om det er erhverv, eller det er, for mig er det jo så blandet lidt, ikke? Erhverv, eller det er sport, men så får man den fordel af, at alle de hårde timer. For det er jo ikke nogen tvivl om, det er både her, som du kan høre, men ved jeg godt, uanset hvad, også inden for erhverv, der skal enormt mange, kan man sige, ligesom fodarbejdstimer i, ikke? Og de tæller jo ligesom ikke rigtigt på træthedstaxameteret, hvis det er noget, man brænder for. Så det er en kæmpe fordel selvfølgelig, at man ikke går efter at sige, at det kan nok godt betale sig, så piner jeg mig igennem det, fordi så går det jo ikke. Altså, det skal være noget, hvor man nærmest ikke kan lade være med det. Ikke? Så det er meget rundt. Men når du siger, hvad jeg så lever af, jamen altså, det er lidt en kombination, ikke? Fordi undervejs i World Runs, der har jeg jo nogle sponsorater, og igen i og med, sådan er det jo også med erhverv, hvis man er den eneste på markedet, så har man nogle fordele, kan man sige. Nu er der begyndt at komme nogle andre, men det kan vi prøve, det kan vi eventuelt komme ind på senere. Nogle er faktisk ret gode venner med irlænder og australier og amerikanere, der er undervejs med sådan nogle ting her, som jeg snakker lidt sammen. Men da jeg lavede de her løb, var jeg den eneste, og det giver nogle meget store fordele, og så kan man godt få nogle gode kontrakter, når det handler om World Run 2, når man skal bryde
isen med noget nyt. Det gælder sikkert igen også inden for erhverv. Så i starten er det ikke nemt. Så er det netop svært, fordi der ikke er andre. Folk er ikke vant til, skal vi sige, hvis du nu har produktet, så aner de ikke, hvad er det, og hvorfor skulle vi dog det. Og når det gælder løb, som det er World 1, så siger sponsorerne jo, kan jeg huske World 1, spændende, men hvis der ikke er andre, der gennemfører det, så kan det jo nok ikke lade sig gøre. Så det, for en sponsor er det jo en investering. Simpelthen. Ja, ja. Og det er klart, så kan man ikke have noget med det at gøre, hvis man, når det ser ud som om, at der måske er 5% sandsynlighed for, at man får afkast på den investering der. Så i starten, der måtte jeg satse, altså der solgte jeg min gode andelslejlighed i København i Brønshøj, og min bil, og lagde det i løbet. Ikke? Og så det er jo ligesom også en anden, ligesom en hver forretning, du må investere noget i det i starten, hvis du forventer at få noget ud af det på det længere sigt. Og så må man håbe at lægge det arbejde i, og håbe på, at det går, ikke? Og det gjorde det så heldigvis, og bagefter, ja, så er det sådan, så kommer sponsoren og spørger, om man er interesseret, og det giver en helt, helt anden forhandlingssituation, når man selv kommer, jo. Men det er en lille del af det faktisk for øjeblikket løber jeg ikke så mange stævner, men så efterfølgende har jeg kunnet skrive nogle bøger, to danske bøger om det, og to e-bøger også, og så er der lige kommet en til at starte med også en e-bog på engelsk, den der The Runner's Guide to the Planet, som lige er udkommet her i dag. Så det er en del, og så også holder jeg foredrag, som der til min overraskelse er mange penge i, både herhjemme og internationalt. Igen også, fordi det jo er en niche, hvor der ikke rigtig er ret mange andre. Og så nyder jeg det også meget. Det er stor fornøjelse, næsten lige så meget fornøjelse ved at løbe, som ved at formidle. Ja, det er dejligt. Og nu kan du få lov til lige at formidle lidt, fordi jeg kunne godt tænke mig at høre lidt omkring dit første World Run, World Run 1. Kan du sådan i korte træk bare, fordi det er jo en lang tur, men i korte træk fortælle om, hvordan gik den her løbetur? Hvad var ruten, og hvad var sådan highlights undervejs på den her tur? Ja, jamen sådan komprimeret, så det startede efter det her på års forberedelse fra London Greenwich 1. januar 2004. Simpelthen fordi nulmeridianen går igennem der, så i forhold til som en cadeau til de her opdagelsesrejsen osv., så er det klart stedet at starte fra. Og derfra op igennem Europa og Skandinavien, det var sådan om vinteren, og ikke så behageligt igen, fordi der var ikke mange penge i det, så med babyjogger og sådan et 160-200 kroners telt fra Bilka eller et eller andet. Igennem, og regnen gik lige dur igennem og så videre, så det var skønt, men hvad hedder det, men det har noget at gøre med logistik, ikke? Fordi efter Europa og Skandinavien, så var det ind over grænsen nær St. Petersborg ind i Rusland, og derfra 10.000 km i løb durk tværs over Rusland og Sibirien, ikke? Og det er klart, Sibirien, det siger sig selv, der skal man ikke løbe, når det er vinter. Nogle områder går man igennem øst, for når man er ude øst for Omsk, så er man i central Sibirien. Der er om vinteren research på det, og om vinteren bliver der under minus 40 grader i nogle af ugerne midt i om vinteren, og det er klart, det går ikke at løbe nogen som helst steder, der holder man sig inde. Så alt logistik overhovedet, det løber bygget op og kommer igennem Sibirien i et forår, efterår, og forår, sommer, efterår. Og det lykkedes heldigvis lige akkurat at komme ud inden første sne, begyndte at falde igen. Og derefter over Japan, 8 dage, meget kaotisk gennem Japan. De taler ikke, til min overraskelse, ikke ret meget engelsk, og jeg taler ikke ret meget japansk, så det var en meget interessant oplevelse. Men for vildt, stort set konstant. Og derfra, efter de 8 dage var overstået, så var heldigvis noget tværs over øen der. Så fra Sydney i Australien til Perth, fordi reglerne er jo her, det er, for at det skal være anerkendt som sådan et rekord eller det første løb, så er det tværs over 4 kontinenter, ikke? Så fra Sydney i øst, og så til Perth i west, tværs over Australien. Fantastisk, utroligt stor opbakning, herligt, perfekt land at løbe i. Og derfra det sidste kontinent, fra LA, Los Angeles til New York. Også relativt nemt, men der var det sommer, og vi er på overrasket over, hvor varmt der faktisk bliver midt i USA. Så på nogen måde lidt hårdt, og også man er træt. Jeg havde omkring 20.000 km ben, så man bliver træt der. Men nåede New York, og derfra flyet til, ikke til England først, men til Shannon Airport i Irland, og løb over Irland først, og så derfra fra Liverpool til London. Simpelthen fordi jeg har en god ven, en der også har nogle vandrekort på 48 timer. Tony Mangan fra Dublin, han sendte mig en e-mail, hvis jeg løb ned i Australien i ørkenen, så kom der sådan en e-mail der var inde på sådan en roadhouse, hvor de havde lidt internet dial-up, som sagde, how can you be running around the world if you don't run across Ireland? Så det tog lige med. Han er jo undervejs nu til at blive den næste, der gennemfører sådan en World Run der. Så det er pussy historie. Okay. Ja.
Hvor længere har han været der afsted så? Uha, ja, 4,5 år, tror jeg. Hold Det har løbet ind i nogle problemer undervejs. Ikke den store planlægger, nemlig, og så er det bliver det nej, kritisk. nej. Så. Men det var sådan kort. Okay. Det var kort. Udover at lære at løbe langt, mange kilometer og finde sted at bo og sådan, hvad lærte du så ellers om dig selv og livet og sådan? Altså, fordi du var afsted, hvor længe var du afsted? Jamen det første Ulund 1 var jo, kan man sige, kort på den måde, at det tog 1 år 10 måneder undervejs. Det er jo ikke kort, altså i forhold til, kan man sige, en sommerferie eller noget, ikke? Men eller en løbetur, men kort i forhold til den næste Ulund, som tog 4 år. Og 1 år mere end forventet. Ikke? Det tæller i den tunge retning, eller så længere, end man forventer. Men men når man sådan løber derude et sted midt i Sibirien, og det har man gjort den sidste måned, og der er måske et par måneder tilbage, inden man er færdig med Sibirien. Hvad løber man og tænker på derude? Jamen altså, først og fremmest, så har man jo heldigvis, vil jeg sige, heldigvis, så har man en hel masse daglige logistiske ting, man ligesom skal holde styr på. Altså på det tidspunkt, der havde jeg jo sagt heldigvis farvel til den der babyjob, fordi du kan ikke, det er så uvejsomt derude, eller var i hvert fald dengang så uvejsomt, cirka 8.000 km af det, så det kan slet ikke gøre at løbe med en babyjob. Der havde jeg en forsyningsbil, og en russisk kører, og en løber, som også var med for Rusland, og en japaner, også en japansk løber, Katsuka der, de er jo nogle meget, meget talentfulde løber også fra Japan der. Så de var med, blev desværre skadet begge to, var med, så holde sammen på det der team der, som nogle af dem ikke taler samme sprog og så videre, og holde motivationen i den der lille gruppe, navnlig forsyningskøren Ratchenka, som jeg senere blev gode venner med at besøge, men som tit gjorde mytteri og krævede flere penge, og man er jo en god situation, hvis man står ud, så bliver de her kører, hvis ikke betaler mig $1.000 mere, ikke? Så det gør om at holde ham i kort snor, så der ikke sker sådan noget der. Hvad hedder det? Så der var altid, ja, men der var konstant nogle ting, man skulle, nogle huller, der skulle lukkes i den der organisation, for det gik galt lige pludselig, fordi folk, du skal regne med, altså, i enhver situation, hvor man prøver at få sådan et eller andet teamwork til at fungere, der vil altid være nogle gnidninger, ikke? Og nogle ting, men hvis du samtidig sætter folk i en situation, hvor der måske ikke er overvældende meget mad, og man er enormt træt fysisk og stresset mentalt, så skal der simpelthen bare padles næsten 24 timer i døgnet for at holde gruppen sammen. Og jeg er jo ikke i tvivl om, at hvis folk er begyndt at droppe ud, så vil der også gå ud over mine chancer for at gennemføre videre hen. Så det gik meget tid med, og heldigvis, ikke? Fordi så spekulerer man ikke så meget over, at der måske er, skal vi sige, midt i Sibirien, så er der måske 4.500 km, til man når Vladivostok og lidt mere, kan man sige, vestlig tilstand med mad, man synes om og sådan noget. Så den del, ja, men du skal regne med, jeg ved godt, udefra, så ser det ud som om, bortset fra alt det her, puha, der er en lang vej, og man er træt, og det er egentlig ubehageligt, og sådan ser jeg jo ikke på det. Altså ellers løber jeg slet ikke de her ting her. Det meste af det, der sker undervejs, nu tager vi simpelthen Sibirien, det er jo, at du oplever en gæstfrihed, som er helt, det er helt ufatteligt i forhold til det, vi er vant til, kan man sige, Vesteuropa, måske en vestlig verden. Altså, du kunne ikke komme i løb igennem de der små træhuslandsbyer på måske 100-200 mennesker, som ligger hver 3-4 dage, hver 100 km cirka passerer man sådan igennem. Du kunne slet ikke få lov til at løbe igennem, blive stoppet og inviteret ind og overnat og mad og så videre. Man kunne ikke få lov til at betale for noget som helst. Det blev alt sammen, fik man færd, hvor man havde brug for mad og syn i alting, ikke? Altså, det er jo helt fantastisk. Det skulle lige prøve at løbe ind igennem en by i Europa eller Danmark og forvente som russer eller hvad for som helst i verden forvente folk kommer ud og vil give dig en måltid mad, ikke? Det sker ikke. Og ikke for at sige noget dårligt om det, vel? Men det er bare spændende at opleve af så helt anderledes måder, ikke? Og som også har nogle årsager, og så lære, hvorfor er det sådan, som det er andre steder i verden, ikke? For der har det jo noget at gøre med, at det handler om, at du kan slet ikke overleve, når du rejser derude, hvis ikke, at folk hjælper hinanden, når man passerer igennem andre områder, ikke? Og derfor den præcis samme mentalitet, sjov nok, oplevede jeg i Ulund 2, da jeg løb igennem Sahara, og på den anden side Sahara, og oplevede nogle af de nomadeområder i den nubiske del, ikke? Helt, helt samme gæstfrihed, selvom det jo kunne ikke være mere anderledes terræn og mere anderledes temperatur i en helt anden skala, men det er samme betingelser, at du kun overlever, hvis der er gæstfrihed for alle rejsende, der kommer igennem, ikke? Og man hjælper med vand og mad og så videre. Så meget spændende. Det er det ting, slags ting, synes jeg er meget, meget spændende, og derfor får det perspektiv, at puha, der er enormt langt igen, det får ikke overhånd. Og så vil jeg lige knytte en ting til, hvis jeg må. Det er jo, at det er jo også klart, at det er noget, man forbereder sig på. Det kommer ligesom den, som du spørger, det kommer heller ikke bag på mig heller, at ja, der er meget, mange, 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 mange situationer, hvor der er utfatteligt langt tilbage, og man er
man er udsat, måske fordi man er træt, eller fordi det logistisk er svært, eller hvad det nu kan være, ikke? Og det er jo noget, jeg blandt andet bruger de par års forberedelse hver gang på, det er at prøve at, du ved, mentalt, når jeg er ude at træne, eller i andre situationer, at prøve at sætte mig selv i de situationer, og sige, hvis du nu er i den situation, hvordan vil du håndtere det? Fordi jo flere gange man mentalt sætter sig selv i en vanskelig situation, og hvad kan man sige, spiller sig selv igennem det der lille rollespil med sig selv, jamen jo flere redskaber kommer op til overfladen, og jo mere sker der det, når du så pludselig er i den situation, som er vanskelig, det kan være en hvad som helst situation, som man nu kunne forudse, man måske kunne komme i, jamen så kommer det ikke bag på en. Man har været der 200 gange, så der er ikke noget at være rystet over. Man er fuldstændig tryg ved, at nu er det vanskeligt. Det har man gennemlevet mange gange, ikke? Så der ligger igen enormt meget i succes i at gøre en meget, meget grundig forberedelse, man kan se ud i. Ja. Kan du prøve sådan at beskrive lidt, når du nu nærmer du dig målet, du er på vej her tværs over Irland, og du sådan kan begynde at se en ende på den her rejse her. Hvad er det for nogle følelser, du løber med her? Jamen, der vil jeg sige, nu kan det godt være, at jeg springer lidt i teksten, men der vil jeg sige, der er der meget, meget stor forskel på det første og det andet løb. Altså, ja. World Run 1 her, ikke? Der, jeg var så optaget af den daglige logistik i det, og få ting til at fungere, at selv da jeg løb over målstregen, altså der i London Greenwich igen, det gik ikke op for mig før et par uger efter, at jeg faktisk havde gennemført det. For at give dig et eksempel, den sidste etape, jeg tror den var på 78 kilometer, altså i gennemsnit var det en maraton om dagen, ikke? Men nu, det er jo ikke sjovt at slutte med sådan en lille piv, så det er jo klart, at begge løb sørgede, for det var lange etape, jeg sluttede med, ikke? Men 78 kilometer den sidste, ikke? Så man ud lidt nord for London startede den så meget, meget tidligere om morgenen, der ved 4:30, og så ind igennem de der forsteder, og så igennem kernen af London til sidst. Men undervejs der, var jeg så heldig, at der var mange løbere, der havde deltaget undervejs. Det gør mig op i, at det at få lokale løbere til at deltage, ikke? Og der var nogle af multiløbere og nogle maratonløbere fra USA og fra andre dele af Europa, også en russer og to finner, der var taget til London for at løbe med, som havde fulgt med i løbet, så på websiten, ikke? worldrun.org, ja. Så og løbe med. Og en af sponsorerne var sådan en tysk-amerikansk computerfirma, der er CEO, ret imponerende, Oliver Niedermann, han havde trænet sig i form, han havde lovet, da jeg løb gennem hovedkvarteret nede i Melbourne, så havde han lovet sådan lidt PR-stuntagtigt der foran medier, så han ville, hvis jeg gennemførte det, jeg tror ikke, han havde regnet med det, hvis jeg gennemførte det, så både han at løbe med sidste etape, ikke? Så det var også derfor, at jeg skulle få valuta for penge. Så der skulle lige lidt ekstra kilometer på den sidste etape der. Og jeg tror, en maraton løber, ikke? Men jeg tænkte, det ville jo ikke være noget, hvis det så bare var en maraton. Så det, han løb det også igennem stærkt og medtaget jo. men det betyder selvfølgelig, at på sådan en etape har du på et eller andet måde et ansvar, fordi jeg tror, det var en 35-37 løber, der er med sig, ikke? Og det vil sige, okay, at alt din opmærksomhed er på med de møde, at nu skal man ikke have nogen, der bliver kørt over eller forsvinder. Altså at løbe igennem sådan en millionby, bare navigere igennem dem er vanskeligt, ikke? Men at sikre sig, at folk ikke pludselig forsvinder ned ad nogle sidegader eller et eller andet, og bliver fundet dagen efter, så hvis de nu ikke er lige fra England og ikke kan finde rundt. Ikke? Altså, og for det mediehaløj, der så også var vigtigt der, for det til at time, at man nu også, at man ikke kom i mål time inden de var der, eller måske efter eller sådan noget. Ikke? Altså, så det var, der var slet ikke opmærksomhed til overhovedet at skænke en tanke faktisk, at nu er det faktisk nu, man slutter. Og det bliver også meget rutinen, så man i starten faktisk tænker man mere på det, at det bliver nok fantastisk, når man når i mål efter halvandet år, så har man tykket nok på den tanke, så er det ikke... Nå, men det var det første, ikke? Og så vil jeg sige, at det andet var paradoxalt nok, ikke? Var helt anderledes. Og jeg tror, det er meget at sige med, at toren var, selvom at etteren var langt og hårdt og så videre, fordi det er jo ikke mere løgn, det er hårdt, det er, ellers var der også flere, der gennemførte det, men toren var, altså at løbe tværs gennem Afrika, bare få malaria og blive opereret i, og ting og sager, det var ikke nemt i hvert fald, og det betød, at efter jeg havde nået Cape Town heldigvis, og det var efter omkring 20.000 kilometer, så var det meget, meget hårdere. Fordi du ligesom mentalt kæmper du mod, at nu er du næsten løbet lige så langt som i det første World Run. Det første var 26.000. Alligevel er du kun lige godt og vel halvvejs, og fuldstændig drænet mentalt og fysisk for alt. Så du står stort set på tom tank og ved, at der er næsten 20.000 km hjem herfra, ikke? Og det er næsten ikke det. Ja. Jeg vil sige, jeg er jo stort set lige sådan, som når man har ramt muren på en maraton, ikke? Bare med den tanke om, at nu er der
cirka 20.000 på, til du når målstregen. Så det var slemt, ikke? Men det har så den effekt, at så tænker man meget. Jeg tror, det sidste år, der var ikke en dag, måske ikke en time, hvor jeg ikke tykkede på den der og spekulerede på, puha, det bliver godt, når man når målstregen. Mm. Og det som med alle ting, og det er jo meget det her også handler om, som med alle ting kan man vende nogle ting fra. Det kan godt være, der er en hel masse negative eller skarpe sider på et problem eller en situation, men der er altid nogle positive ting, og det gælder også kun, der selvfølgelig altid at være i stand til at bruge sig ind til, hvad er det for nogle positive muligheder eller omstændigheder i den situation, man er i, for det så graver man jo bare sig selv dybere og dybere ned, og for mig var det jo en chance for virkelig at sætte pris på hele den sidste måned op gennem over Newfoundland, hvor man vidste, nu er den ved at være hjemme, ikke? Det var en fantastisk oplevelse, og det er en stor nydelse, for det er jo, kan man sige, lige sådan som det er anstrengende fysisk og mentalt, fordi det er meget, meget langtråd i forhold til næsten alle ting, ikke kun inden for sport, der er så langt mellem din indsats og så dit mål. Altså der går 4 år, hvor man starter med at... Ja, det er meget. Vel, ikke? Ja, det er jeg vil sige på en måde i forhold til hvad jeg ellers ville gøre. Det er for langt. Det er simpelthen for langt afstand, der er mellem, kan du sige, effort og reward. Altså der er lidt for langt mellem indsats og så simpelthen, til man ser resultatet af det. Ikke? Men det gør man, ja, virkelig sætter pris på det, når man begynder at nærme sig mål. Ikke? Og ja, også at de ting er faldet i hak, som skulle falde i hak. Ikke? For der er jo mange ting, der går galt undervejs. Så. Og så havde jeg... kan man sige, havde nogen, der løb med den her gang også til slut, men ikke nær så mange. Det var denne gang opmærksom på, at man skal ikke på den måde gøre det for vanskeligt til sidst. Så. Nej, altså nu kom du lidt ind på forskellen på at komme i mål her, de her to ture, og jeg var, nu er det sådan den, nu er det World Run 2 her, at jeg var nede og hørte dig holde foredrag om, og der har jeg selvfølgelig et par anekdoter, som jeg godt kunne spørge lidt ind til, men lige inden det, så kan du lige fortælle her kort, på samme måde som med World Run 1, hvordan gik ruten på toren? Ja, altså toren var opbygget op, jeg lige kan kort sige, var opbygget op for det første, ud fra den idé, at World Run 1 var jo det første dokumenterede løb omkring jorden. Så og efter det var der sådan set kun en kort tilbage, nemlig en nord-syd-rute, fordi den første var øst-vest. Og efter jeg havde gennemført det først, var der efter at jeg løber mesterskab og sådan noget, jeg var i kontakt med mange andre ultraløbere rundt omkring fra, og det er også en lille sport, det er jo en fordel ved det, så mange kender hinanden, specielt oppe i toppen, ikke? Og jeg vidste, at nogen der pynsede på sådan et løb der, og samtidig så, selvom det var en meget positiv reaktion, der var på det, så var der mange fra de store lande, som ligesom, der var sådan lidt om, hvorfor er det ikke en af os, der er de første, det er altså en eller anden fra et land, som man knap nok ved, hvor jeg er, og 5 millioner, ikke? Det er jo en forsted i mange steder, så ligesom, og det var måske lidt af det der med, at det skal han ikke, det skal de ikke få os en gang mere i hvert fald, så det gælder om at være hurtigt, synes jeg, at snuppe den sidste rekord, så det var for sent, med det der sagde der for de andre. Så det var simpelthen en motivation for dig, for at komme i gang med det næste løb? Meget, altså, det er det, man kan måske sige, det, altså, jeg vil ikke overdrive parallellen, måske lidt det samme, hvis du har et firma, det gør nok meget forskel, om du den første på markedet, inden kommer til nummer 10, altså, det, og her måske endnu mere, det har alt betydet, jeg vil ikke, hvis jeg skal være ærlig, jeg tror ikke, jeg ville løbe sådan løb, hvis der var 2-3 andre, der havde gennemført sig, så også min nysgerrighed, så også, er slet ikke det punkt, det skal være, punkt overhovedet kan lade sig gøre, ikke? Og det var det, der også havde med den her rute at gøre, den gik du op gennem Afrika, som sagt, gennem Mellemøsten, vi skal sige, det er jo, mens Mohammed-konflikten jo på godt og ondt, eller på ondt, kan man sige, var på sit højeste næsten, ikke? Så det var nogle, det var en bevidst, en meget vanskelig rute, ikke? Ud fra at se, om det kunne lade sig gøre, for netop at få den her nysgerrighed, som også skal til meget, ikke? Den første del, nemlig fra Nordkap gennem Skandinavien, det er jo ikke så vanskeligt, men derfra ned gennem Europa, Østeuropa, og derfra gennem Tyrkiet og Mellemøsten, Syrien, der var ikke nogen borgerkrig dengang. Syrien, som var, kan man sige, gør det jo ekstra hårdt nu at se den borgerkrig, der var faktisk et af de to mest venlige lande overhovedet på den her rute, 28 lande, ikke? Det er meget tankevækkende. Fattige venlige mennesker. Men sådan er det desværre tit, når der er noget politisk, der kan gå galt, så slår det benvæk under det hele. Men derfra gennem Jordan, gennem Egypten, og så de der, godt 12.000 km fra Sinaiørkenen til Cape Town, og den del var så slem. Det var hårdt. Også hårdt, jeg havde forestillet mig med at research. Man kan sige, Østafrika generelt, kan man jo sige, du kan komme med hvilke planer du vil ind i Østafrika, og du kan lige så godt smide ud af vinduet med på dag 1. Det er alt, hvad der kan gå galt, og meget mere, gør det i Østafrika. Det er puha, ikke? Og det, nu siger det, at der er et par stykker nu, der er undervejs med sådan nogle world-orientering, og
og de har, synes jeg, meget fornuftigt simpelthen undladt, der er ingen af dem, der løber igennem Afrika. Det er simpelthen, man bliver jo syg af malaria og dysenteri og jamen, alle de her infektioner og skidt og sager. Så det, og man kan sige, det er sjovt nok at løbe, men når man har malaria, så tager det lige toppen af morskaben, kan man så sige. Ikke? Så det er navnligt, når man har ligesom gjort op med sig selv. Det er jo en vigtig ting at have gjort op med sig selv, inden man starter, at der er ikke noget, der hedder, at man giver op. Ikke? Fordi ellers kommer man ikke igennem de her ting. Jo. Jamen, det bruger man meget tid på. Jeg kommer lidt på det senere, for det er en enormt vigtig ting. Men, og hvor lang tid tog Afrika for dig? Jamen, Afrika tog lige knap 1,5 år. Ikke? Og hvor lang tid tog Danmark? Det tog 5 dage. Jeg går ud til forskel i afstand, ikke? Altså, det er any given week, der i Afrika ikke kunne have været i Danmark. Det er ubegribeligt, de afstande. Altså. Skal man sige, der er jo heller ikke så meget rendende vand, så det gør noget, når man først er uden for storbyen i Østafrika. Ikke? Så det er mange. Altså, det er jo vel et halvt år måske, hvis man skal presse det sammen. Et halvt år er det, som så foregår i sådan en ekspeditionstelt, hvor du har vand lige akkurat nok, så man kan have været heldig at få i landsbyer, og man har løbet igennem måske vand nok, til man kan vælge mellem og prioritere, om man skal bruge til at drikke, det er selvfølgelig det, man skal, eller vaske sig i, eller vaske sit tøj i, eller vaske sår i, eller ting og sager, ikke? Så det, eller børste tænder i, det er der heller ikke nok vand til, ikke? Så det stiller nogle ting på spidsen. Men skidt ned igennem der, efter at have løbet ned igennem Afrika, Østafrika, noget Cape Town, 2010, og derfra videre til spidsen af Sydamerika, Punta Arenas, og så op gennem Sydamerika. Man kan ikke løbe hele vejen langs med, du ved, lige durk op igennem, eller langs med østkysten og vestkysten, så man må skifte fra den ene side til den anden på et eller andet tidspunkt. Det er noget at gøre med infrastruktur og sådan noget, og gøre, at man ikke kan løbe op igennem Amazon-deltaget, der er ikke veje nord-syd igennem. Mm. Så jeg skulle smutte over Andesbjergene, efter at have løbet startet på østkysten gennem op gennem Argentina. Så det blev en fantastisk oplevelse, altså i 4 kilometers højde over her. Nu så du også til foredraget, ikke? Altså, man er løve, man skal så fortsætte, som man hører det, at man løve op, hvor du kigger ned på nogle andre bjergtoppe med sne på og sådan noget, det er fantastisk, ikke? Hvor der er jo det. Ja, det må der være. Ja, det var utroligt. Det er jo nok meget lidt at kendetegne sådan nogle ting, at man bliver, altså jeg bliver motiveret af, når nogle ting er vanskelige, ikke? Så det var sådan noget, den dynamik, der skal til, for at man gør det her. Det der er spændende, det der for mig er hårdt i det her, det var noget, det der har været lige inden, nemlig i Argentina, der har været cirka 2 måneder, hvor du løber på sådan en pampas, hvor der er fladt, fuldstændig fladt, til højre og venstre for dig, foran og bagved dig, og det ligner sådan et billede, du løber ind i hver dag. Det ser lidt sådan ud, det hvor du starter, som det gør, det hvor du slutter og midtvejs, så du har ikke rigtig nogen visuel feedback på, at du er nået nogen steder på sådan 2.000 km. Ikke? Og det samme jo på prærien i Canada, 3 måneder deroppe, det er for mig, det der er vanskeligt, fordi du får ikke rigtig noget, nogen motivation, nogen udfordring, nogle ting, der gør. Får ikke nogen belønninger sådan undervejs? Nej, præcis, du får ikke noget feedback på, at du faktisk har leveret en indsats. Ikke? Nå, men derfra over Andesbjergene er fantastisk, ikke? Og så når jeg ved vestkysten, Chile, efter Argentina, Chile, og så op igennem Chile, og Peru, Ecuador, fantastisk land også, et af de mest biodiverse lande i verden, Ecuador med lille land, ikke meget større end Danmark, og derfra, igennem Colombia, utrolig gæstfri, venlig og slet ikke så farligt, som det i hvert fald dengang blev gjort til, selvom der var en del militær ude og så videre, men luftfugtigt, det er svært at løbe i hvert fald for mig, det er ikke en min styrke, og derfra, så efter at have nået det nordligste punkt på det kontinent i Sydamerika, Punta Bolivar, så videre til det sydligste punkt på østkysten af Nordamerika, nemlig Key West, nede i Florida. Og det er jo en helt anden verden. Det er pludselig luksus, du ved, og nærmest noget fra det er sådan noget, en meget stor omstilling. Efter at have løbet 1 år, det tog faktisk præcis på dagen, tog det 1 år at løbe gennem Sydamerika. Startede den 1. januar og sluttede nytårsaften faktisk, eller lige dagen inden nytårsaften. Men derefter opkæmpe langs med østkyst, East Coast USA, på godt og ondt, det var ikke, efter at komme ud af Florida, så var der altså til gengæld jo nogle af de fattige områder, Georgia og South Carolina og så videre, og ret barske at opleve en, for jeg tror som europæer og som dansker forestiller mig nok USA, at det er bare velstående, det er jo så komplekst et land, så nej, slet ikke. Det er meget, meget store forskel, utrolig fattigdom, som jeg tror, vi slet ikke er vant til i Europa, heller ikke i Sydeuropa. Egentlig overraskende at opleve. Igen, en af grundene til at gøre det her løb, for at opleve de mange sider, der er i hvert land. Men derfra, videre op gennem New York, som jeg er i nu, der er jo altid fuld drøm på heroppe, uanset hvad. Så der er fuld fart på der. Og så videre op langs med østkysten, indtil jeg nåede Canada over grænsen, og så op langs med østkysten der, indtil jeg nåede Newfoundland og
hvad hedder det, den nordøstligste tip der, hvor jo også vikingerne jo, kan man sige, gik i land mange, mange hundrede år inden Columbus og så videre. Så der var også lidt, kan man sige, sådan lidt historisk i, og ja, selvfølgelig skulle man slutte der. Så det var ruten i turen. Ja, og der, som du lige kort var inde på her, der var det lidt noget andet at komme i mål, fordi du har haft ret store udfordringer undervejs, også i USA. Og jeg blev lidt mærke i, da jeg hørte det her sidst, at det faktisk var i USA, at du sådan har været mest bange undervejs på din tur. Det var sådan lidt tankevækkende, synes jeg. Ja, altså det er jo paradoksalt, kan man sige. Det, man skulle måske forestille sig, jeg ville måske også forestille mig, at det kunne have været i Mellemøsten, som det ikke var. Det viser sig at være ufatteligt gæstfri der faktisk. Hvad hedder det? Og måske Afrika kunne man også have med et løve. Jeg havde sådan lidt en encounter, sådan en møde med sådan nogle dyr dernede, men slet ikke noget. På en eller anden måde, så vender man sig til de lande, hvordan du skal reagere, og så er man ikke utryg ved det. Man ved godt, hvordan man på lang afstand vurdere, om der er et andet farligt, eller der ikke er, og finde ud af, hvad man skal gøre ved det, inden det bliver en kritisk situation. Og sådan er det ikke helt i den vestlige verden, faktisk. Der er en tendens til, at situationen kan pludselig blive farlig, ikke? Og det for eksempel i store byer, og så videre. Og det, der skete i USA, kort fortalt bare, at hvor jeg ellers mange områder, skal lige sige, at jeg har mange venner overfra, meget opbakning, så det er ikke sådan noget med, at ja, USA er også dårlig, og sådan noget, selv ikke bestemt ikke. Men, som sagt, der er bare mange kontraster, og mange ting er mere ekstremt, end vi er vant til. Og det, der skete, ja, det var, at jeg måtte sige farvel til min forsyningsbil. Jeg havde sådan en sponsoreret en fra Toyota, sådan en, hvad hedder de der, det er også lige meget, sådan en deres hybridbiler der, Prius. Prius, ja. Ja, fin bil, men senere bare lidt, selvom bilen er sponsoreret som forsyningsbil, fordi jeg havde ikke flere kraft til at løbe en Baby John, det var mange kontinenter siden på det tidspunkt, så skal man have en forsyningskører, og det havde jeg så også i Afrika og Sydamerika og så videre, men i USA er det jo det, at hvis jeg skal, der betaler jeg jo ikke så stor med løn, men jeg skal også sørge for indkvartering. Og fra New York og nordefter, det er et af det samme med Japan og øvrigt Skandinavien, så det er et af de dyreste lande, områder overhovedet overnatte i meget, meget dyrt. Cirka $200 per nat på East Coast USA, lige nord for mellem New York og Boston. Og det betød simpelthen sådan noget $200 til $400 per døgn i udgifter. Det går slet ikke. Altså 10 dage, $4.000 ekstra oveni i budget. Det går ikke. Så jeg var nødt til at træffe en beslutning, og det måtte så blive, at jeg måtte sige farvel til forsyningskøren. Og da det er jo et løb, så kan jeg ikke bare sætte mig ind i bilen og køre. Så det var så også farvel til forsyningsbilen. Og Baby John havde jeg droppet efter Afrika, så den var der heller ikke. Så det var om at købe sådan en 70 liters rygsæk og putte tingene i den, og så løbe med 20 kilo i den. Og det er ikke så god en idé, kan jeg sige. Specielt ikke, når man ikke er vant til det. Så det gik meget langsomt, og der skete så det, kort fortalt, at hvor det aldrig havde været problem overhovedet med at finde overnatning, altså bor på de hoteller nede i USA, så hoteller og moteller langs med vejen, der er altid plads, det er ikke noget problem. Jamen der var ingen sted, når du kommer svedende i dine shorts og så videre med sådan en kæmpe rygsæk på skuldrene, så er der ikke nogen plads, sorry no vacancies, så du kan se, der hænger nøgler og så videre. Hvis du ikke ser ud, går penge, så er du ikke velkommen. Det var bare sku oplevelse. Så det betød så, at jeg efter at have været inde 5 steder, men så kan jeg godt se, den gik jo ikke nogen steder, den her. Så måtte jeg ind, var der en motorvejskrat der lidt nord for Boston, for der er rimelig tæt bebyggelse. Det er også svært at finde nogle steder. Du kan ikke bare ligesom, så sige, nå, så må jeg overnatte her. Så der var det der krat, som lå inde midt ved sådan en motorvej og sådan noget. Og det er altså bare skeløje også, fordi der kan ske nogle ting der. Og jeg havde ikke, der var ikke plads til telt i den der mit ekspeditionssted, der jeg også måtte eller blive tilbage og simpelthen vælge de ting, der kunne være der, og de allermest livsnødvendige ting, og der er teltet så ikke blandt det. Så ikke når det i hvert fald er normalt klima, som der er her. Så der havde jeg sådan en bioark, du ved, sådan en teltflag, som er noget, man normalt ligger under telt, for at der ikke skal gå hul på det. Det er ud af de udsatte ting på telt, eller komme slanger eller skorpioner eller andet op i teltet. Det bruger man altid under. Men det kan man også sådan slå, ligesom, rulle omkring sig. Men man er jo ikke særlig sikker, man er meget, meget udsat, jo, sådan, fordi man ikke engang er helt skjult, og koldt er det jo også, ikke? Så det var faktisk en meget barsk oplevelse, kan man roligt sige, og ja, paradoxalt, ikke? At det så er alle steder af USA, hvor jeg havde forventet, det skulle være den nemmeste del, ligesom i Europa, du lægger jo altid strategisk den nemmeste del til starten og den nemmeste del til slut. Men sådan er det så meget, og bagefter er det jo spændende, ikke? Fordi det igen giver en yderligere nuance, man aldrig ville have oplevet til de typer samfund, man lever igennem. Ja. Og så husker jeg også, at du på den aller sidste dag, eller du nærmer dig, og hvor du nævnte her med World Run 1, der havde du sådan alt det her logistik, du skulle koncentrere dig om, og,
Men der var det lidt noget andet her med toeren. Efterhånden som du nærmede dig mål, der følte du dig mere og mere udmattet, ikke? Og så er det noget med, da der manglede et par hundrede kilometer, så tog du en beslutning. Ja, altså det der var sket, navnlig også efter det her rygsækløb, jeg fik da også en amerikaner tilbud at køre op og køre, hvis man gratis køre forsyning for en sidste måned. Det var stort, det hører lige med i historien. Altså. Så ja. Kørte jeg op for Washington og hjælp med. Det var fantastisk der. Så jeg havde, så på den måde var det jo ikke så svært, men fysisk var der slet ikke flere kraft tilbage, slet ikke heller efter at have løbet de par dage med den rygsæk der. Så ja, altså dagsgennemsnittet røg ned på en 20-30 km var de lange dage, hvor normalt i det her 30 km hver en dag, hvor der er et eller andet galt, siden man er nede på. Det skal ikke lyde til det. Jeg ved godt, det er for mange, det er langt, men når det er det, man laver, kan man sige, hele tiden, så er det ikke langt. Så det var det var en kamp hver dag. Altså, jeg var lige så træt. Det sidste måned op i Newfoundland, jeg var lige så træt om morgenen, som jeg var efter etappen om aftenen. Altså, det kom mig holdt op med ligesom at restituere fra den ene dag til den anden, ikke? Så det kan man spekulere meget på målet, og så på et eller andet tidspunkt, så man studerer hele tiden, det har jeg gjort de sidste halvår ind, hele tiden, også det overordnede kort over, hvor langt er der nu tilbage, ikke? Så man skal helst ikke gøre det, det er ikke motiverende, men sådan er det nogle gange, når man bliver træt, så glemmer man nogle af de regler, der er for, hvordan man motiverer sig, men der, efterhånden kunne jeg jo så heldigvis se, at nu er der altså ikke længere, end det begynder at nærme sig den rækkevidde, som jeg løber, når jeg deltager i for eksempel 24 timers løb, VM og EM, der løber man omkring 200 km på sådan en døgn dag. Og så slog tanken ned i mig, altså, hvis jeg er lige træt om morgenen, om aftenen, og efter 1 km, eller efter 10 km, eller 30, eller 40, eller 50, det hårde, det er ikke det at løbe. Det er overhovedet at komme i gang hver dag. Det drænede enormt meget. Der var ufattelig mange undskyldninger og lyst til at blive på de her hoteller deroppe på Newfoundland, i stedet for at komme ud og klare mig om morgenen. Altså det er der ikke nogen tvivl om. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve at se, om det ikke faktisk er nemmere at løbe det hele, det der mangler et hug, få det overstået, i stedet for at blive ved med sig og tage mindre og mindre bidder. Fordi det der sker, det der er hårdt på et tidspunkt, det er mindst lige så meget, hvor mange dage der er tilbage, som det er, hvor meget distance der er tilbage. Og så bliver man endnu mere træt, og så bliver der endnu flere dage, fordi man løber endnu kortere. Så det er lidt ligesom noget, du forestiller, det er en mållinje, som begynder lige pludselig at bevæge sig ud i horisonten og forsvinde fra en, i stedet for at man kommer tættere på faktisk. Så det prøvede jeg at ligesom prøve at tænke det igennem i 2 dage, mens jeg løb og simpelthen, hvordan vil du kunne overkomme det, og hvordan vil du forholde dig til det undervejs. Og det virkede på mig som om, at det kunne jeg godt håndtere det der. Og så det endte med, at det faktisk lykkedes at løbe. Det blev så 27 timer det sidste døgn, lige præcis 200 km var der tilbage der. Så det var, kan man sige, det var også spændende. Altså, det er jo fascinerende, synes jeg også noget, at kroppen kan være træt, meget træt, ikke? Og alligevel kan man løbe 200 km på sådan 27 timer. Så er man jo ud over, altså så er det jo ikke krop længere det her, altså så er det jo noget mental, altså du sætter dig ud over din egen krop i hvert fald. Ja, det er jo lidt spændende, altså det er spændende, fordi jeg er ikke helt sikker på, at jeg er enig i det der. Altså min erfaring med det, ja, okay, faktisk meget af de grænser, vi sætter, er meget nogle mentale grænser, at kroppen har en lang, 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 utrolig større, meget større kapacitet, end det vi, kan man sige, det vi fornemmer, at vi har som kapacitet. Mm. Og kan man sige, 200 km, hvis ikke kroppen er i stand til det, så kan man ville lige så tosset, man ved det, så kommer du til 20 km ind i det, så er det sådan set det. Altså det kan jeg godt se, det er en meget interessant vinkel på det egentlig, at man egentlig sætter sin egen barriere der og siger, jamen, det kan jo ikke lade sig gøre, når jeg er så træt, men, ja, men på en eller anden måde, så har kroppen nogle reserver alligevel, så det lykkes. Ja, lige præcis. Selvom der er mange ting, der er meget gode og effektive i sådan et moderne samfund, så synes jeg, at vi er lidt for gode til faktisk at sætte grænser for os selv. Altså vi er lidt for hurtige til at sige, det her kan lade sig gøre, og det der kan ikke lade sig gøre. Ikke? Altså jeg er jo meget sådan, der ikke så for ret gode varer, det der med, ja, det kan ikke lade sig gøre, eller sådan. Hvis man ikke har nogle meget gode argumenter for det, eller faktisk har prøvet at gøre en ærlig indsats på det, så skal man ikke forestille sig, at der findes ting, som ikke kan lade sig gøre. Og det der sker, det der sker undervejs her på sådan et etape, det er meget en dynamik, hvor det faktisk er kroppen, der ligesom
man lytter jo meget til kroppen, og ellers kan man slet ikke bruge det uden at blive skadet. At kroppen giver faktisk, det er mere den vej rundt, giver et feedback undervejs, der ligesom siger, come on, det kan sagtens lade sig gøre. Du er slet ikke så træt, som du faktisk forestiller dig. Fordi det der sker, det er, ja, kan man sige, forestiller mig mentalt, så kigger jeg på, puha, jeg har næsten 37.000 km i benene. Hvem vil ikke? Synes jeg, de er jo fuldstændig dødeligt udmattet. Men det er ikke det samme, som kroppen faktisk er det. Kroppen kan stadigvæk restituere. Kroppen tænker ikke, jeg har 37.000 km i benene. Kroppen tænker måske, jeg løb 190 km, det var måske så 280 km sidste uge. Hvad jeg løb for et år siden, det er ikke sikkert, at det har så stor indflydelse. Det vil sige, at nogle gange så gør man det, mentalt gør man det vanskeligere for sig selv, end det egentlig er. Altså lidt det samme, vi startede med her i starten af snakken, hvor du siger, hvordan man overgør at løbe 250 eller 280 km om ugen. Men det er jo netop den måde at tænke på, puha, det at træne er per definition hårdt. Det er altså det, hvis det nu havde været at gå ned og handle i Brugsen eller Irma, eller hvad man nu gør, eller Netto, ikke? Altså, jeg tror ikke så mange af os synes, det, nu er det træne, nu går vi ned og handler, vi cykler ned og handler, ikke? Men mere behøver det jo heller ikke at være hårdt, det man træner, det er bare fordi vi er defineret, hvis jeg cykler ned og handler, så er det ikke hårdt, det handler ikke om træning, det er bare ned og handle. Men hvis vi træner, så har vi altså sagt til os selv, inden vi går ud af døren, vi træner, det er hårdt, og altså, nogle gange gør man sig selv, det er vanskeligere, end man behøver at gøre på den måde, man tænker på problemer eller situationer. Hvis man lader definere dem som vanskelige, i stedet for at sige, hvad er det egentlig i sin bestanddel, i stedet for at putte en eller anden label på det fra starten, som hedder vanskeligt, eller på den måde. Ikke? Ja, men Jesper, nu har du fortalt dig sådan kort om de her World Run 1 og 2, og hvornår var det, du var tilbage fra 2'eren her? Jamen, jeg nåede i mål den 28. juli, så det er næsten præcis 2012, så, ja. Så 2 år siden da. Hvad hedder det? Ja. Et år forsinket i forhold til planlægningen, hvor man kan sige på World Run 1, for at give en sammenligning igen. World Run 1 var det vist 2 dage fra 2 dage inden, hurtigere end forventet. Så man siger, hvor World Run 1 var præcis næsten på dagen hele vejen omkring de 4 kontinenter, så er 1 år unægteligt en lang forsinkelse ud af 4 år. Og det igen siger noget om Afrika, man, det altså, og Sydamerika også, nogle ting, der er områder, der er vanskelige planlægningsmæssigt. Plus at trætheden i øvrigt også gjorde i resten af det derfra på 2 lang tid. Nå, men så derfra, var det hjem igen til Skandinavien, som altid er en mærkelig ting. Det er noget, man glæder sig meget til, skal jeg sige. Det er jo en kæmpe omvæltning, det at komme hjem, og du skal regne med at pludselig have et sted, hvor du ikke hver dag skal pakke alt, hvad du overhovedet ejer har, pakker, og så skal videre et nyt sted, og stille din tasker fra dig om aftenen igen, og venter til et nyt sted, og næste den samme rutine dagen efter, og dagen efter, og år efter år. Det er en meget stor omvæltning, det er det, man endelig kan sige, fint, jeg vågner i morgen, og jeg behøver ikke straks pakke mine ting. Det er en enorm nydelse, som varer flere måneder, når man kommer hjem. Det er, at man ikke hele tiden har den kan du sige, rådløshed, du hele tiden. Det er jo et enormt privilegie at opleve de kulturer, og møde de mennesker undervejs, men det er også meget, meget, meget trættende. For vi er nok igen som mennesker, tror jeg ikke socialt, vi er nok ikke bygget til hele tiden at møde nye mennesker. Og ikke, du møder nogle mennesker, men dem møder du måske ikke igen. Det vil sige, at jeg tror, vi er jo nok, hvad kan man sige, vendet til, at dem, de folk, vi omgås, er mere eller mindre den samme gruppe mennesker. Og det er faktisk meget, meget stressende. Det er det hele tiden. Man kan jo ikke undgå, at man bliver engageret og interesseret for de folk, man møder, men det er hele tiden nye folk, man møder. Ikke? Så det er en af de ting, der er en stor forskel hver gang, man kommer hjem, og som jeg glæder mig til, lige så meget, som jeg glæder mig inden til at møde nye folk. Ikke? Så den del, og så også nogle komfortting, det er jo klart. Altså, det er der, at man kan sætte sig ned og hvile sig, og gå ned og købe det mad, man har lyst til at spise osv. Det er et stort plus. Ja, du kommer lige pludselig hjem til en fuldstændig anden verden, og hvordan går det så med det? Altså, er der tomrum, føler du sådan noget rastløshed, hvad tænker du på, hvordan er følelserne, når man så er tilbage igen? Ja, altså jeg vil sige, efter det første World Run, der var der nok meget rastløshed. Altså der, jeg var jo stort set i gang med at planlægge World Run 2, jeg tror en
3 uger inden jeg kom i mål på Holdun 1. Der var de så små planerne. Der kunne jeg godt begynde at fornemme, at det nok godt kunne lade sig gøre at komme i mål de sidste par uger der. Så der var jeg begyndt at kigge på, hvad så nord-syd, om det kunne lade sig gøre. Ikke? Så der var meget restløshed der. Eller restløshed, ved jeg ikke om det er rigtigt ord. Meget appetit på ligesom at opleve mere af den slags, og se om man kunne sige, rykke grænserne endnu længere end de 26.000 km der. Og efter toren, der tror jeg igen, den træthed, som var meget, meget større anden gang, og meget længere, det er navnet det, kan man sige, det er jo, hvor et var jeg måske træt fra, igen, de her kanadiske præger fra Canada og hjem, ikke? Og det er godt halvt år, i forhold til at være træt det sidste halvandet år, når man stiger. Det sidste tæller meget, lidt ligesom hvis vi siger en maraton, ikke? Altså, det er de sidste 3 kilometer, hvor man først er træt, tæller en hel del mere end de første 20 kilometer, hvor man ikke er træt, så det er lidt samme princip der. Så der er ikke, nu vil jeg sige, det er faktisk omkring nu, 2 år efter, hvor jeg så småt begynder at ligesom kigge lidt på, måske på landkortene og tænke lidt i de baner der med Monique, det kunne være interessant det ene eller det andet, men det er slet ikke der, hvor jeg overhovedet, hvor der er noget som helst konkrete planer, så det er. Og så er der en anden ting, vil jeg så også sige, men da jeg kom hjem denne her gang, skal du regne med, jeg oplever undervejs, man følger lidt med, man kan ikke følge så meget med, man følger lidt med i, hvad der sker derhjemme og sådan på globalt, og der kan jeg også se den her, der var kommet en finansiel krise, mens jeg løb, det var der jo ikke, da jeg startede. Så jeg var godt klar, at det var et helt andet scenarie, jeg kom hjem til den her gang. Og det gav også noget bekymring, da jeg løb det sidste stykke i Nordamerika. Jeg så også, hvor utroligt hårdt det havde ramt USA der. Altså, der var hele byer, hvor alt var lukket og slukket osv. Så det gav nogle bekymringer, nogle overvejelser over, hvad gør man også, du ved, erhvervsmæssigt og økonomisk, når man kommer hjem. Fordi der er man udsat, kan man sige. Du har jo været væk så 4 år fra ens, kan man sige, ens eget hjemland og omgivelser. Ikke? Og der var jeg utrolig heldig, at der med det samme var ligesom nogle foredrag, der blev booket. Ikke? Så ligesom den side af sagen gav det sig selv, og så gik jeg i gang med at skrive den bog på Holdun 2 der, og faktisk også samme parallelt med den engelske, som jeg blev færdig med her. Ikke? Så på den måde var der heldigvis noget at komme i gang med, og det viste sig meget mod det, jeg havde forventet. Nogle gange kan man blive positivt overrasket, det er jo kun godt jo. Altså, at det både i Danmark, men også i udlandet, det at holde foredrag omkring det der Holdun 1 og 2, var noget, der gik fint. Altså, det jeg havde lidt tænkt også med i forhold til noget, bruge lidt de analyser for statskundskab og sådan noget, at noget af det første, man jo kan cutte i, hvis der er økonomisk lavvand, det er jo en del af sådan nogle ting som foredrag og sådan noget. Så jeg tænkte, puha, der skal man ikke forvente, at der er noget, når man får hjemme. Så det har været meget positivt overrasket. Så det har du faktisk, det er det, du har næret dig ved de sidste par år, efter du kom hjem? Ja, ja. Ja? Men jeg kan ikke få ud af dig, om der er sådan en World Run 3 sådan, på tegnebrættet endnu, eller det er sådan lidt på tanker og idéer endnu, eller hvordan? det kan du ikke få ud af. Det er for det første er det princippet, at man skal helst holde mere, man lover, så det går ikke noget, man siger det ene og det andet, hvis nogle ting, hvis man ikke er sikker på det. Men nej, altså det, jeg kan også mærke på mig selv, at det er jo aldersmæssigt, at det er jo andet, man bevæger sig jo hele tiden, kan man sige, også fremad på den måde inden for det, og det er en anden situation, at det ikke helt lige så enkelt, synes jeg nu, at sige, ja, man kunne tage afsted et par år, og så kommer man hjem igen, som det var for kan man sige, for 10 og for 5 år siden. Og kan man sige, erhvervsmæssigt, der skal man også tænke sig lidt mere om, altså, jeg har været utrolig heldig, at det kunne lade sig gøre, endda, ligesom der har været en finansiel bonus i de her ting, men det er jo ikke noget, man skal tage for givet. Så der skal man også måske tænke lidt langsigtet i forhold til sådan nogle ting der. Så, ja. Så, men jeg tænker, at måske kunne det være svært, hvis vi prøver at relatere det sådan lidt til erhvervslivet og på andre situationer i livet, at når man har nået nogle rigtig store mål, hvordan kan man så finde nogle små mål, eller hvordan kan man finde tilfredsstillelse i hverdagen, hvis man har været vant til at arbejde med så store mål, som du har? Så det må alligevel være svært, eller er det, at finde motivation til dagligdags ting, eller hvordan har du det med det? Jamen, det er meget skarpt set. Altså, det er jo nok det, man kan sige, det er det, der er svaghed, typisk, der er svaghed med de folk,
der kan, der laver sådan nogle ting her, uanset hvad det er for en sport, eller hvilke områder, erhverv og så videre, det er, at jeg tror, når man kan sådan nogle ting her, som jeg også var inde på før, så er det fordi, man meget tit bliver motiveret, og usædvanligt meget motiveret af store udfordringer. Og omvendt, så er der den anden side af det her, at til gengæld, kan man måske sige, hvis jeg i forhold til andre måske præsterer 130%, hvis der er et eller andet, der er virkelig vanskeligt, hvor andre måske så går ned og bliver overvældet, måske præsterer 90%, så omvendt i sådan en dagligdags situation, hvor der ikke er de store udfordringer, det er sådan, at dagligdagens rutine, hvor andre måske så præsterer 100%, altså, der skal jeg jo være glad, hvis jeg holder om på 90%, ikke? Fordi det er svært at sige, hvorfor skulle man gå op på den store klinge for et eller andet dagligt noget, ikke? Altså, så det er helt det, der er jo helt, jeg er 100% ret, altså det der for mig er, og for mig er det, jeg tror mange, der har den personlighed, nu ved jeg så ikke, hvor mange der måske er, der laver sådan nogle gale ting der, men det vi også ligesom har venner, også internationalt, det er der, hvor man faktisk har, kan man sige, de ting, man selv skal arbejde meget med, ikke? Og hvor det for mig er vigtigt at finde nogle ting, som lige noget, som du siger, som er udfordrende, noget, jeg synes er spændende, men som også er, ikke må være alt for nemt, ikke? Altså, og der, jamen sådan noget som det nu lige har afsluttet den der amerikanske bog, ikke? Det er jo klart at skrive 400 sider på noget, der ikke er ens eget sprog. Det er interessant, ikke? Så gør det, så skal man prøve at få noget struktur på det, og få det ordentligt kvalitet. Det var spændende, nu er jeg så færdig med det. Det er sådan noget skidt, kan man sige. På øjeblikket er der så til gengæld det at rive i, og prøve at lave noget promotion, fordi det er ikke nogen hemmelighed, når man ikke er fra USA eller England eller de store lande, så kan man have lavet, hvad man vil have gjort. Det er ikke lige sådan umiddelbart at komme igennem. Ikke? Så det er lige på kort sigt, det jeg arbejder med at prøve at få lavet lidt PR for den bog, ligesom i de lande, der nu er engelsktalende. Så det er både, men på længere sigt, det er, der lurer jeg lidt på, hvad der nu kan være. Ikke? Fordi, for at give dig et eksempel, altså, der er for eksempel nede i Florida her til efteråret, kommer der så sådan et 6-dagesløb, hvor jeg så bliver inviteret, de vil så godt betale for rejse og ophold osv. Og det er alt sammen godt, ikke? Men Rømme er netop, normalt vil man jo sige, at det er fantastisk og øvrigt meget, meget pænt af dem og så videre og sørge for alt det. Men det er svært at sige ja til, fordi det er nok det, der for mig er den største omkostning ved det, hvor det før var fantastisk, altså løbet til 6-dagesløb er stadigvæk enormt langt, som jeg sagde, 5 km kan være en udfordring, men når man har løbet de her løb, det er svært at sætte sig selv op til det. Også træningsmæssigt, for der er ikke noget ved. Altså, sådan gælder det jo garanteret også andre inden for andet sport, også inden for erhvervslivet. Det er jo ikke sjovt. Hvis man har været på toppen, så er det ikke interessant at træne sig op til at præstere 50% af det, man normalt gør. Det er der ikke nogen, der gider. Altså, det er jo altid spændende at klare sig lidt bedre, end man har gjort før, og nå lidt længere. Ja. Og der er det svært at motivere sig til de ting, som normalt ville være noget, hvor man siger, yes, altså møde eliten nede i Florida på sådan en stævn der, perfekt, ikke? Og nu må man ligesom sige, altså har man brug for at vise et eller andet over for sig selv i forhold til det? Nej, ikke rigtigt. Så det er virkelig en kamp at prøve at få, ligesom, få den motivation frem. For det er klart, når motivation ikke er der, så er du helt ret, det du sagde i starten. Så er 280 km langt at træne om ugen, hvis man hver 5. km spørger sig om, hvorfor er du egentlig herude på landevejen at træne. Så der skal man helt sikkert have et godt svar på ret. Ikke? Så det er det der udfordring nu, altså prøve at ligesom enten så ligesom at sige, at det er fint nok, man har præsteret det før, men det gør altså ikke, at man behøver at synes, at man er noget særligt ud af den grund. Eller at prøve at finde nogle andre delmål i de stævner der, ikke? Eller andre ting. Ikke? Og sige, at det kan godt være, at måske det er overordnet af det, så man har prøvet det før, men så er der nogle andre detaljer, man kan fokusere på. Så det er ligesom arbejder en del med folk. Jesper, hvad er succes for dig? Altså kort fortalt, så er succes jo at nå de mål, man har sat sig, ganske enkelt. Det må det være, ikke? Og så kan man sige, hvis jeg skulle uddybe det en lille smule, så er det netop mere specifikt for mig, så er det gerne at nå nogle mål, som andre ikke synes kan lade sig gøre, ikke? Det er det, jeg synes er spændende, som gør det ekstra, ekstra interessant. Ja. Er der sådan en er der en hemmelig opskrift? Altså, vi vil jo gerne vide det, hvis vi kan gøre et eller andet. Altså, der er jo det her ordsprog, at man skal ikke springe over, hvor gader er lavest, men en gang imellem kunne vi jo godt tænke os, hvis der var en genvej til, at vi kunne nå succes. Er der det, eller hvad skal der til? Altså, der er i hvert fald nogle redskaber, ikke? Og der er en ting, jeg i hvert fald
jeg synes, jeg har lagt mærke til, både hos mig selv, men også når jeg har talt med andre, inden for helt andre ting, også i udlandet, der har gennemført nogle ting, eller lavet nogle ting, der er meget få, der gør. Og den eneste sådan rigtig fællesnævner, jeg kan komme på, det er, som en del af forberedelsen, det at man gør op med sig selv, meget vigtigt, at man gør op med sig selv, og der er ikke den option, vi normalt har altid med, at nå ja, man kan også give op, eller man kan også sige, det er også for svært, eller det kan ikke lade sig gøre. At den option, den fjerner man for sig selv. Så man, inden man starter, uanset hvad det er man for en type ting, man bygges ud til, man allerede har gået op med sig selv meget tydeligt, at når jeg starter på det her, så findes der kun én udgang, nemlig at jeg gennemfører det. Der findes ikke noget, der hedder, det var også for svært, eller det kan ikke lade sig gøre alligevel, eller jeg er for træt, eller der er for langt, eller det er for dyrt, eller for vanskeligt, eller der skal for mange timer i, eller det er for stort arbejde. At man allerede på forhånd har taget den diskussion med sig selv og sagt, det her, det fortsætter mig, indtil jeg har nået det mål, jeg har sat mig. Og det lyder måske meget enkelt, men det er enormt afgørende, fordi uanset hvad det er, om det er noget ekspeditionsmæssigt, eller sportsmæssigt, eller erhvervsmæssigt, det er jo helt sikkert, at hvis det virkelig er nogle store mål, så kommer der jo 100 gange eller mange flere, hvor man må se selv i øjnene og sige, nu kan jeg faktisk ikke mere, nu har jeg nået min grænse. Og det er jo det, fordi ellers, hvis det ikke var så svært, så var der igen, så var der tusinder, der havde gjort det, hvis det er noget, der er værd at gøre. Ikke? Og det jeg synes, og det jeg også kan se på andre, der gør sådan lidt usædvanlige ting, det der forskellen, det er, at man har, alle har ligesom gjort op med sig selv, inden har taget den kamp der. Fordi du skal ikke stå i den situation, hvor du er virkelig udmattet, og så spørge dig selv, er det her mål egentlig værd? Hvor meget værd det er? For det er klart, hvis man er træt nok, så vil svaret altid være, nej, det er også bedre eller værd, ikke? Altså, det er enormt vigtigt, at man tager hele den der ting, inden man står i sådan en kritisk eller udsat situation. Det vil nok være det bedste råd, jeg kan sige. Det højner chancen for at gennemføre utrolig meget. Og det er jo ikke sådan en ting, man lige en gang lige over aftensmaden lige spørger sig selv, er man nu klar til det, og okay, man lader være med at opgive, at det er noget, man mange gange, ligesom proces, man igen mange gange tænker igennem med sig selv, fordi det er noget mentalt, der har man den forhold, man kan gemme, man kan træne nogle situationer mange gange, og når man trænet det tilstrækkeligt mange gange, så er det helt på automatik, at man så møder en situation, hvor man siger, ja, nu kan jeg ikke mere, nu overgår jeg ikke mere, nu kan jeg ikke overskue det. Men har man 50 gange sat sig selv i den situation og sagde, men jeg fortsætter, så er det ikke noget stort problem, siger, det er fint nok, det går du træt nu, men så må du se i morgen, og så kører vi videre derfra. Så det vil være mit ord. Ja. Så det er ikke, det er måske, ja, det er måske ikke nogen nem løsning, men det er i hvert fald effektivt. Ja, du har i hvert fald haft nogle dage derude på landevejen til at fortælle dig selv det her, og træne det her. Og det er da i hvert fald et godt råd, vi kan give videre, både til folk, der arbejder med sport og iværksætteri. Det er helt sikkert. Jesper, som sagt, din amerikanske udgave af din bog, eller den amerikanske bog, som e-bog, udkommer i dag. Den kan man finde på iTunes og Amazon, er det ikke sådan? Jo, præcis. Ja. Men er der noget med, at man faktisk også kan... det er noget, du har en mulighed for, at vi kan få lidt rabat hos dig, eller hvad? Ja, helt sikkert. Altså, hvis man sender en e-mail, for eksempel til jesper@worldrun.org, så er der 50% rabat på det. Så det er, fantastisk. Det er 100 kroner i stedet for den pris, de tager på de der sites der. Så. Ja, 100 kroner. Altså jeg kan jo godt, jeg vil godt lægge hovedet på blokken og sige, at det, der er masser af gode anekdoter og oplevelser og gode fif og tricks og måder beskrevet på, hvordan man når sine mål og sådan noget. I den her, jeg har lige kort noget at skimme den igennem. Jeg var så heldig lige at få et eksemplar af den tidligere i dag, og jeg glæder mig i hvert fald til at få læst bogen her. Så jeg vil også sige dig tusind tak, fordi du giver os den her mulighed, at kan få en rigtig god pris på den her. Og tusind tak, fordi at du gav dig tid til at være med. Ja, velkommen. Jeg håber, det kan være til inspiration også for andre, der kaster sig ud i det. Det er jeg sikker på, det kan. Jesper, lige her til slut, så vil jeg høre dig ad. Kender du nogen sådan andre inspirerende mennesker, som arbejder inden for sport eller iværksætteri, eller begge dele, som kunne være en god idé at have med i det her, i den her podcast her? Jamen, jeg vil sige, helt på faldrebet, så hvis jeg skulle give stafetten videre, så skulle det være til Stig Aaball, som jeg har nogle verdensrekorder i fridykning.
og også har sit eget firma, Blue Consult. Jeg tror, han vil være fantastisk spændende at høre. Jeg vil være nysgerrig på, hvilket fif han kunne give. Jeg tror, der er nogle helt klart nogle gode råd at finde der. Også en, der ikke lige giver op med det allerførste, kan man roligt sige. Det må vi sige. Og så det er under vand, som vi vil se, om vi kan komme på et senere tidspunkt der i Startup Sport. Så jeg vil gribe muligheden og kontakte Stig, og så ser vi, hvad der sker. Yes. Så tak for det, Jesper, og vi lukker af for nu. Så tusind tak og god tur derovre. Ja, det var så den tredje udgave af Startup Sport podcast. Jeg håber også, at du synes, Jesper er inspirerende og har lyst til at læse hans bog. Den kan du finde på et link her under podcasten, eller du kan som sagt sende en mail til jesper@worldrun.org, og så vil du få mulighed for at få 50% rabat på bogen. Husk også, at du ved at tilmelde dig nyhedsbrevet på startupsport.dk for besked, hver gang der er en ny episode ude. Tak fordi du lyttede med hos Startup Sport.